Sådan, Mikkel, ikke? Min værter kan gøre det. Hej, jeg hedder Per. Velkommen til. Godt at se dig, Mikkel. Goddag. Hej. Hej. Ja, det er super. Det er godt. Det er en lang tur, ikke? Okay, thank you so much. Bye bye. Hvad skal der på? Der skal der fart på. Ja, det må sige, hej, Mikkel. Goddag. Det er også Mikkel. Ja. Jeg hedder også Mikkel. Goddag, Mikkel. Hvis du skulle mangle noget, så bruger vi dernede. Yes. Det er jeg, Kitman. Der er lige noget rejsetøj til at starte med. Ja, super. Så hvis der er noget, så kommer du bare ned. Jamen, det er helt godt. Ja. Giv hurtigt ind. Ja, jeg snakkede lige med min agent i går, lige da vi var kommet ned næsten på træningslejr med OB, og så sagde de, at jeg nok skulle begynde at pakke min kuffert igen, fordi det kunne godt være, at jeg skulle til Portugal i stedet for Marbella, så jeg skulle køre her tidlig i dag og komme herover. Så det var lidt chok og lidt turbulent i starten, men der kom stille og roligt ro på, så det var sgu super til sidst. Jeg tror, jeg kørte 4,5 timer eller sådan noget, uden stop, så der skulle være, der var plads til lige at få sovet en god time eller et eller andet. Jamen, jeg glæder mig til at møde alle drengene, og så forhåbentlig se en kamp i aften. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal spille. Det tror jeg ikke, jeg skal. Det kunne jeg ikke forestille mig. Men det bliver spændende lige at møde alle sammen. Jeg har spillet på landsholdet med Alexander og Jakob Hård. Og så har jeg snakket lidt med Mohamed Darami. Ellers så er det ikke det store kendskab, jeg har. Ved Thomsen er fra Aalborg. Eller Frederikshavn i hvert fald. Samme kan jeg lidt med. Ja, det må være et eller andet nordjysk der. Ja, det er sgu fint. Det er dejligt. Kom ind i en åben hytte. Det gør ikke noget. Goddag. Hej, tak for det. Mikkel. Hej, velkommen. Stefan. Tak. Godt at se dig. I lige måde. Velkommen til. Hej. Hej. Mikkel. Okay. Hallo. Mikkel. Hallo. Mikkel. Hallo. Mikkel. Goddag. Mikkel. Velkommen til. Tak for det. Hej, Mikkel. Hvad du sagde? Tak for det. Hej, Mikkel. Hej. Lykke med det. Tak for det. Hej. Det er godt. Hvad siger du? Hej, du. Goddag. Velkommen til. Tak for det. Hej, Mikkel. Hej, Mikkel. Thank you. Det var dejligt at se dem spille. Jeg synes, det var en god kamp, men selvfølgelig ville man gerne selv have med, så det glæder mig til. Ja, jeg fik set lidt af hvordan angriberen gjorde det, så det var rigtig fint lige at få set på tæt hold live. Det har jeg ikke gjort før. Ja, det synes jeg faktisk. Jeg synes faktisk, det er okay. Jeg har noget norsk familie. Det kan være, det hjælper en lille smule. Det tænker jeg, for jeg synes ikke, der er de store problemer. Jeg kommer til at være lidt småtræt efter en rigtig lang dag, så det bliver godt at komme i gang igen i morgen. Den har været super god. Der er sgu gode faciliteter omkring holdet,
Og det har sgu været super. Det har været hårdt, men dejligt. Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det har været okay. Jeg kørte lige en lille smule styrke, og så tror jeg, jeg skal styrketræne lidt igen senere. Men det er sgu fint. Det er ikke fordi, at det slår mig ud.